Velkommen til den her første tutorial i Unity. I den her tutorial der vil jeg prøve at vise, hvordan man navigerer i Unity og hvad de forskellige vinduer gør. Og så vil vi prøve at lege lidt med nogle cubes, og som du kan sætte op til at få virke næsten som en bowlingkugle mod nogle pæle. Og til sidst vil vi prøve at putte lidt farve på det og prøve at bygge en mand ud af cubes. Så til at starte med, så Unity. Det skulle du gerne have downloadet og så installeret på computeren. Når man åbner det første gang, hvor den spørger efter et brugernavn og kode, der er en guide i starten, som jeg følger ind igennem, og når man har lavet sin bruger og logget ind, så kan man lave et nyt projekt. Så lad os prøve at lave et nyt projekt ved at trykke New heroppe i toppen. Og så kan man kalde sit projekt, hvad man vil. Jeg kalder det her for Start Projekt, da det er en tutorial til at starte helt op. Det at sige 3D, det er fint, fordi det er 3D ting, vi vil køre med den her gang. Jeg trykker Create Project, og Unity opretter så et nyt projekt til os. Godt. Hvis det er allerførste gang, du installerer Unity, så vil layoutet ikke se sådan her ud. Man kan ændre sit layout, hvor vinduerne de sidder, afhængig af hvad man synes. Jeg kan bedst lide den her type layout, men man kan også ændre den til heroppe i layout op til højre. Kan man ændre den til forskellige standard templates, eller lave sin egen. Jeg plejer at køre den, der hedder næsten 2x3, bortset fra jeg selv har tilføjet lidt ekstra ting til den. Gemmer jeg mine her, og kan jeg gå hen til den, der er som default. Sådan her. Sådan ser det ud for de fleste til at starte med. Og hvis vi ser, det første man nok lægger mærke til, det er den her scene, hvor der er noget, der ligner en sol og et kamera. Og det er egentlig det, de kalder en scene, men som egentlig er ens bane. Og solen her, det er til at oplyse alle de 3D-modeller, der er inde i scenen. Så er der så kameraet, og kameraet, det kigger på, det er det, som vi ser i vores spil. Man kan se, hvordan spillet kommer til at se ud ved at trykke op på Game. Lige nu så er der bare en horisont, men når der kommer ting på spillet i scenen, så er det det, som vi ser her, som bliver spillet. Og afhængig af hvor kameraet flytter sig, hvis det nu er for eksempel et first person shooter, så vil vi sætte kameraet sammen med en pistol, og så vil man kunne gå rundt. Og det vil selvfølgelig kræve nogle flere ting at gøre. Men princippet er, at kameraet, det viser, hvad vi har i spillet. Og det kan vi se i game. Så går jeg tilbage til scenen her. Og så er der de andre vinduer. Der er hierarchy herovre, som egentlig viser, hvad er der i scenen. En lang liste af ting. Lige nu så er der kun vores main camera og et direction light, et lys og et main camera. Hvis jeg trykker på nogle af tingene, af de her ting, som hedder Game Objects, og så kan jeg se herovre i min inspector, den inspicerer de ting, som jeg trykker på. Der kan jeg se, hvad der er på det her game objekt. Og alle game objekter, de har som minimum det her komponent, der hedder transform. Game objects, de bliver bygget op af komponenter, der gør forskellige ting. Så det her komponent, der hedder main camera, den har også en kamera-komponent. Så nu er det et kamera. Hvor hvis jeg ser på direction light, der har den også en transform, men den har et light, et lys, som gør den til at være et lys. Så afhængig af hvad man putter på dem, og hvad man har lavet selv af scripts og kode, så gør de forskellige ting. Som jeg sagde før, en transform, det skal alle have. Og det er fordi, at den skal vide, hvor den er henne i scenen. Det her, det er et 3D-koordinatsystem, så ligesom man i matematik har prøvet at lave et XY-koordinatsystem, så er der sådan en Z-akse her i. X, Y, Z. Og det er dens position, X, Y, Z, heroppe i toppen. Der er også, hvordan den er roteret om X eller Y eller Z-aksen. Dem kan man også flytte rundt på. Hvis jeg flytter rundt i Y for eksempel, kan jeg se, at kameraet det drejer om sig selv. Det vil også gælde de andre retninger. Scale, det er, hvor stor den er i forhold til den standardmodel. Så lad os sige, at jeg gerne vil have den dobbelt så stor, så vil jeg skrive 2, 2, 2, så vil den blive 2 i alle retninger, hvilket så gør den dobbelt så stor. I forhold til kameraet, så gør det ikke nogen forskel, da den ikke har nogen model, og det er bare et punkt, hvor kameraet det skal skyde ud af. Men hvis vi prøver at lave et 3D-objekt, så kan vi begynde at manipulere med nogle ting. Lad os prøve at lave en cube, som er en boks, vi kan lege lidt med. Prøv at gå heroppe i Create. Der er nogle forskellige ting. Der er
3D-objekt, 2D-objekt, lys og UI og så videre. Vi går her ind i 3D-objekt, og så vælger vi Cube. Så kommer der en Cube her. Så nu har jeg en Cube herinde, et nyt gameobjekt, som jeg kan se herovre på min inspektor. Den ligger så i 2,53 og så videre. 1 og minus 3,8 cirka. Og jeg kan godt gå herhen og så sige, jamen jeg vil gerne have, at den skal ligge i 0, 0, 0. Så ligger den i midten af hele koordinatsystemet. For så lige navigere rundt, nu kan jeg nemlig ikke rigtig se den. For at navigere rundt, så kan jeg gøre forskellige ting. For eksempel hvis jeg gerne vil kigge mig omkring, så kan jeg holde højre klik nede her i scenen. Så kommer det her øje frem, og så kan jeg bare flytte musen, og så kan jeg kigge mig omkring. Hvis jeg samtidig, mens jeg holder højre klik nede, så trykker på WASD, så kan jeg flyve rundt. Og så imens jeg drejer rundt, så kan jeg sådan lige flyve rundt i banen og se, hvad der sker. Hvis jeg bruger mouse scroll, så zoomer den ind og ud. Hvis jeg har valgt et objekt, og så har musen inde i scenen og trykker F, så fokuserer den på den. F for fokus, så zoomer den helt tæt på den. Det kan nogle gange være nyttigt, hvis man ikke lige kan finde sit objekt. Så er der så nogle forskellige værktøjer til at ændre på den størrelse og til hvordan den er roteret og hvor den er henne. Hvis jeg trykker på den her hånd først, så får jeg det, der hedder panoreringsværktøjet. Det gør egentlig bare, at jeg kan panorere til frem og tilbage, eller op og ned omkring objektet, eller ikke omkring objektet, bare omkring siden af objektet sådan her. For at få den her hånd frem, kan man også bare holde mus 3 nede, det vil sige mouse scroll. Hvis man trykker på den, så kommer den her frem. De andre værktøjer heroppe, det er Translate Tool. Den kan flytte på det her objekt, og på andre objekter, altså på alle gameobjekter, der er i scenen. Hvis jeg for eksempel gerne vil have den til at komme lidt mere op i y-aksen, så kunne jeg, ligesom før jeg kunne skrive noget her i y, som jeg gerne vil have et præcist tal på, eller jeg kunne tage den grønne pil her, trykke på den, og hive op eller ned, hvor jeg nu vil have den. Og hvis jeg lægger mærke til over i y-positionen i transform, så kan jeg se, at den nærmer sig 1 omkring nu her. Og de andre akser, de bliver låst, når man trykker på de her pile her. Så Z-aksen bliver låst her, så kan jeg kun sætte den frem og tilbage i Z, og det samme gælder ved de andre. Det er ret nyttigt, hvis man gerne vil sætte det lidt mere præcist. Så har vi også rotation. Der kan jeg også låse den i de forskellige akser. Og igen, jeg kan også bare gå over og skrive, hvad jeg gerne vil have herover, eller sidde og justere det her. Det er, som man gerne vil have det. Hvis man holder Control nede på sit tastatur, så snapper den til 15 i vinklen af gangen. Så det er 15 grader, 15 grader, 15 grader. Det kan også være meget nyttigt, og man kan justere, hvor meget den skal snappe med i ens settings. Så er den Scale Tool herovre. Hvis jeg trykker på den, så får jeg sådan nogle bokse frem. Og hvis jeg nu tager den grønne, så skalerer jeg i y-retningen. Læg mærke til, at den bliver større begge veje her. Og herover kan jeg se, at det nu er 3,26 og så videre større i y-retning end de andre sider, som er 1,1. Så hvis jeg, nu kan jeg så justere her, okay, jeg vil gerne have sådan en her, sådan en lille flade her, jamen så er det det, jeg får. Hvis jeg tager den hvide boks i midten, så er det alle siderne, der bliver skaleret på en gang. Den sidste værktøj her, det er mest til, hvis man gerne vil lave 2D til user interface, så det er egentlig der, den er beregnet til, men vi kan også bruge den på 3D-objekter. For eksempel hvis jeg ser den her cube fra den her side af, så får den de her 4 blå punkter, og der kan jeg også bare justere, hvis jeg gerne vil have den lidt mere til den ene side, og ikke vil skalere i begge sider. Så skal jeg lige justere den, som jeg vil. Hvis jeg så ser den fra den anden side af, så den her flade her, hvis jeg går lidt mere herover, den skulle gerne ændre sig. Gør den så ikke her lige nu. Det er afhængigt af, hvordan Unity ser, hvordan ens egen kamera her er placeret, fordi så ville den også have fået 4 takker her, så man kan justere den og den vej. Men jeg tror, fordi den er roteret lige nu, så gør den det ikke. Ikke det gør så meget, det er som regel mest i UI, man bruger det her. Godt. Det jeg gerne vil have, at som hvis du er helt ny til Unity, det er at prøve at lave noget ud med nogle bokse her, og så også prøve at tilføje en, hvis du går op i Create, 3D-objekt, og så Sphere, så kan I se, at den ligger bagved nu her, så nu trykker jeg lige på Translate heroppe, og så
så er den lidt mere længere op. Det her det er en kugle, og det du skal prøve nu, det er at prøve at lave en lille bane, hvor at vi har en skrå flade, som bolden den kan sidde på, og så nogle bokse, som den kan ramle ind i. Nærmest ligesom en bowlingbane. Jeg vil vise, hvordan man gør det nu, og du kan også pause videoen og selv gøre det, men jeg kan lige prøve at vise, hvordan det er, jeg vil gøre det. Så allerførst så sletter jeg mine cube her, fordi jeg vil gerne have den helt forbundet. Så jeg laver en cube fra 3D Object. Sådan der. Så i bunden, der vil jeg gerne have, hvor min kejler skal være. Så jeg vælger min scale tool, eller trykker på, skal jeg se, det er R. Man kan bruge genvejen, det er Q, W, E, R, T. Så trykker jeg R. Og jeg vil gerne have det her som et guld allerførst. Så laver jeg det her som et guld. Og skubber den herover. Godt. Kuglen kommer lige væk lige nu. Så kunne jeg så godt tænke mig at have de her kejler her. Jamen, jeg laver nogle cubes, som skal være mine kejler. Her i 3D-objekt. Sæt den op her. Og den vil jeg gerne have, den bliver aflang, så skalerer. Sådan her, ja. Og så lige skubbe den lidt op. Se, ramler den ind i den her? Det gør den ikke. Sådan der. Godt. Jeg vil gerne lige have et par stykker af dem her, så det faktisk ligner, at det er sådan lidt en bowlingbane. For at gøre det, kan man jo bruge traditionelt Ctrl-C og Ctrl-V, når den er valgt. Så er den lavet kopi ovenpå, og det kan jeg skubbe til siden. Lidt hurtigere, og det plejer jeg at gøre, det er bare at vælge, hvad man gerne vil have, og trykke Ctrl og D. Fordi så har den lavet et duplicate, så har den bare lavet det her copy-paste med det samme, og så kan jeg bare gøre sådan her, hive den ud. Ctrl-D, hive den ud, Ctrl-D, hive den ud, og Ctrl-D, hive den ud. Sådan der. Så står de der. Så har jeg mine kejler. Så vil jeg gerne have min bold, så den skal kunne vippe ned og noget. Så jeg kan tage og kopiere den her flade, det her gulv, fordi jeg vil bare have, at det skal være samme størrelse, men det skal bare være roteret lidt. Så jeg har valgt den og trykker Ctrl-D. Skal jeg se herovre, der er kommet en ny cube. Jeg flytter den. Godt. Det jeg vil have, det er, at jeg nu flytter den lidt opad, og så roterer den lidt. Og lige en skråning her. Nu kan I se, hvis jeg gerne vil have den her til at match med det her herovre, så bliver det lidt svært at gøre sådan her, fordi nu er dens eget lokale koordinatsystem, det vender den her vej lige pludselig. Og så kan det godt være lidt svært at skulle til at justere for lige at få den derover. Det gik meget let i den her omgang. Men hvis jeg nu stod med noget andet, hvor det var lidt sværere, så kan jeg godt få den til at følge det globale koordinatsystem. Og det ændrer man herop ved local. Hvis man trykker på den, så ser den så global. Så følger den det globale koordinatsystem, som alle følger, eller som kan følge, når det ikke er roteret. Så hvis det er lokalt, så følger den, når det er roteret, fordi så kigger den opad. Den kigger pludselig et andet sted, fordi den er blevet vendt lidt. Men hvis jeg trykker global, så kan jeg så vende, altså bare flytte den som normalt, og det kan gøre det lidt lettere nogle gange. Sådan her. Godt. Så har jeg så min kugle her. Jeg kan se, jeg vil gerne have den til at være herovre. Tag den lidt længere op. Sådan der. Godt. Så hvis jeg ser på mit game nu, så kan jeg se, okay, mit kamera det står måske ikke helt perfekt. Så kan jeg gå ned, og jeg kan prøve at lige flytte det rundt omkring. Rotere det lidt. Og så få det til at kigge ned her. Det er lidt svært her. Hvis jeg ikke holder på nogle af de her røde, eller blå, eller grønne, så er det bare alle sider, den kan gå til i forhold til musen. Og så kan det være lidt svært at styre. Det trick, jeg plejer at bruge, det er slet ikke overhovedet at røre ved kameraet, men bare sæt mit kamera, der hvor jeg kigger her i editoren, her i scenen, og sige, jamen det er sådan, jeg vil have mit kamera. Så, jamen, det er sådan der. Det tænker jeg, det vil jeg gerne have, det skal se sådan her ud. Så trykker jeg på det objekt, der skal kigge, ligesom jeg gør. Jeg trykker på main camera, og så går jeg op i game objekt, og går ned til align with view. For align with view gør, at den kigger præcis samme måde, som jeg kigger på lige nu. Og hvis jeg zoomer ud, jeg kan både se hernede i camera preview, at den vender den vej, og nu kan jeg faktisk se, ja, det gør den. Godt. Så nu burde alt være sat. Så hvis jeg trykker start nu, hvad sker der så? Jamen, ingenting.
Fordi alt det, der er sat op lige her, det er bare 3D-modeller, som ikke har fået nogen funktion. De har ikke fået noget, de kan gøre. De er bare 3D-modeller, som står helt stille. Jeg er altså nødt til at gøre noget ved de her, for at den her bold kan rulle ned og vælge de her kejler. Og lige en sidenote, grunden til, at min skærm den bliver helt grøn her, det er sådan noget, der kommer af erfaring. Man kan gå ind og så ændre, hvilken farve man vil have, når spillet det skal startes. Fordi når man trykker på play-knappen heroppe, så starter spillet. Og når du starter spillet, så hvad end du gør i scenen, for du må nemlig gerne, selvom du er i spil, så kan du godt gå ind i scenen og så flytte rundt på ting. Jeg vil lige prøve for eksempel at komme til at trykke på en knap her. Hvis jeg nu for eksempel flytter på noget her. Lad os nu sige, at det var fordi, at jeg flyttede rundt på noget og sagde, wow, det var flot, og det skal gemmes. Og så lige pludselig finder man ud af, hov, spillet kører jo. For når spillet stopper igen, så går det tilbage til, hvor det var før. Så at det hele er grønt, det er mig, der har sat en farve for, at jeg skal huske på, at spillet kører, så jeg ikke kommer til at ændre på noget, som jeg egentlig gerne vil gemme. Så det er noget, man kommer til at prøve en del gange, og så til sidst bare ændre farven. Det kender jeg mange, som gør. Hvis du går op i Edit, Preferences, og så ser den her Colors, så kan man ændre Play Mode Tint, og det er hvilken farve den har, når man så trykker spil. Godt så. Okay, så nu vil vi gerne have en funktion. Vi vil gerne have, der skal ske noget det her. Altså lige nu, så gør det jo ingenting. Så har vi en meget let metode. Det er, hvis vi trykker på kuglen her, og siger, jamen jeg vil gerne have den skal virke sammen med fysiksystemet. Den skal have noget tyngdekraft og ramme ting. Jamen så den her kugle her, den kan jeg nu tilføje. Jeg kan tilføje et komponent hernede på Add Component. Og så sletter jeg lige, hvad der står der. På Add Component, hvis der ikke står noget, så er det Physics, vi kan gå under for at finde nogle fysikting. Og så er der en, der hedder Rigid Body. Hvis man tilføjer Rigid Body, så begynder den at trille, når man starter spillet. Lad os prøve at se. Det gør den. Triller, fordi den er skrå. Og bang, den støder ind i. Men der sker ingenting ved de her kejler, fordi de har ikke noget Rigid Body. Så de kommer ikke til at vælte. Hvis du gerne have dem til at vælte, så skal de alle sammen have et Rigid Body. Godt. Så jeg kan lige tage at vælte dem alle sammen. Heroppe ved Cube 1, og det er hvis Cube hele vejen ned til Cube 6. Jamen så kan jeg jo tage og trykke Cube 1, holde Shift inde nu, og så trykke på Cube 6. Så er de alle sammen valgt. Og så kan jeg gå over i Add Component, under Physics, og så Rigid Body. Så er de alle sammen fået Rigid Body. Massen herovre i Rigid Body, det er den masse. Hvis den har en stor masse, så kræver det en bold med meget, meget større masse for at kunne ramme den ned. Så hvis den her bold har en større masse, så vil det også tage lidt længere tid for den får fart på, fordi den er tungere så. Men lad os se, hvad der sker, når vi starter spillet nu. Den ruller. Rulle. Og den rammer. Det var ikke med den store effekt her. Den nåede faktisk kun lige at ramme den, og den her kom ikke engang til at vælte. Hvis jeg tager og går ind i scenen, mens spillet kører, kan jeg se, at den faktisk bare står skrå. Den står faktisk utrolig heldig, at den overhovedet stadigvæk står. Så lad os prøve noget andet. Lad os prøve at ændre den her bold her. Og så sige, at nu er den valgt. Den har en større masse. 50. Og det er altså 50 i masse kontra de her, der kun har en. Lad os se, hvad der sker så. Puff. Og så falder de ned. Og så kan det være, at hvis man senere nu tænker, okay, nu holder jeg shift ind, mens jeg vælger de her, trykker. Jeg vil måske gerne have nogle flere her. Ctrl D. Så lidt rundt her. Man kommer til at lave en fejl, som at hvis man nu kommer til at slette en, så kan man altid trykke på Ctrl Z. Det er fortryd. Ligesom de fleste programmer, og så kommer man tilbage igen. Så prøv at se det her, så rammer der måske lidt mere ned. Sådan der. Godt. Det er et billigt trick for at lave lidt fysik. Så det sidste vindue hernede med projekt. Det er hvor vi har alle vores filer som tekstur, hvilket er billeder med, for eksempel, det kunne for eksempel være et billede af græs, eller et billede af en mand eller lignende. Eller det kan være lyde, vi har hernede i projektet. Eller det kan være for eksempel 3D-modeller eller animationer. Det er faktisk alt det, der er indhold til projektet, som vi kan bruge til scenerne, til banerne. Det vi kan gøre i projekt lige nu,
det er, at vi laver et materiale, som kan give farver til de her kedelige hvide blokke. Så lad os prøve at lave et nyt materiale, og så tilføje det. Så allerførst, ned i projekt, der er også en create-knap hernede. Tryk på den, og så tager vi material. Så får vi sådan en her, en lille kugle hernede, eller en lille cirkel er det sådan, når det er 2D. Og her i inspektoren kan jeg se, at, hvad den indeholder. Jeg tænker, at jeg vil gerne have, at min bold den bliver blå. Så jeg kalder den her for blue. Man kan sikkert også kalde den blå med Å, men jeg prøver generelt at undgå A og Å, fordi at i kode, i programmeringen, så bliver det et problem. Der kan man nemlig ikke bruge dem. Så jeg kalder bare den her blue her. Det gør ikke, at den bliver blå. Men herovre, hvis vi ser inspektoren, så er der nogle forskellige indstillinger. Og der er rigtig mange ting, vi kan indstille. Men bare for at lave en simpel farve, så skal vi bare trykke på den her hvide farve, eller ja, lys herovre. Og så vælge det, vi gerne vil have. Jeg tænker, at nu har jeg kaldt den blå, så kunne den godt blive blå, den her. Så her har jeg det her blå material. Og det kan jeg så trække over til, hvad jeg nu gerne vil have, der skal skifte farve. Og det var så bolden, jeg gerne vil til at skifte farve. Og så hvis jeg hurtigt vil have nogle andre farver, så kan jeg bruge den her duplicate-funktion igen. Så jeg trykker på blue, trykker Ctrl og D, så har jeg en ny material. Så skal jeg ikke til at lave en ny herovre. Så gør jeg så, hvis jeg trykker her, skrive green. Og det kan jeg lige først putte på. Den er så ikke grøn lige nu. Men det her materiale her, det sidder på de her to nu. Så når jeg ændrer farve på green, over til måske en grøn farve, så ændrer de sig nemlig også, fordi de bruger begge to det materiale der. Så når det ændrer sig, så ændrer de sig også. Jeg har sådan lidt, sådan der lidt, ja, den farve. Og så er der selvfølgelig alle de her. De kan bare få lov til at stadigvæk være hvide. Men sådan, det er sådan, at vi får et materiale på. Og det var lidt om Unity. Og vi kan lige slutte af med at prøve at lave en mand ud af forskellige cubes. Og det bliver ikke en mand, som har animationer og som kan gå rundt. Men det bliver en mand, eller det kan selvfølgelig også, behøver ikke være en mand. I mit tilfælde vil jeg bare gerne lave en mand. Man kunne også lave nogle andre ting ud af forskellige cubes eller kugler. Så det prøver vi lige at gøre her til allersidst, inden den er færdig. Så lad os starte ud med, nu går jeg lige, flytter mig lige lidt herover, at tage en cube. Der er en cube her. Og det er så bare formen, den som jeg nu gerne vil have. Lad os sige, det er kroppen her. Ctrl D. Og så flytter den her op. Sådan der. Det må gerne være med luft imellem, det gør sådan set ikke noget. Så laver jeg lige en arm. Nu roterer jeg lige lidt, sådan en rød akse her. Den, lidt mindre. Det er lidt en lang arm. Copy paste eller Ctrl D. Herover til. Den lige over på den anden side. Og der er så larm i baggrunden her lige nu. Det er hvad det er, det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Jeg prøver lige at gøre manden færdig her. Godt. Når vi så har de her forskellige cubes lavet, så har jeg så brug for at gøre noget, for at den kan sidde sammen. Så de her forskellige cubes, de skal sidde sammen under et objekt. Og vi kunne for eksempel sige, at den skulle sidde under det her hoved her. For det smarte med det er, at vi kan sætte de her resterende objekter, dem kan vi sætte under hovedet her. Og jeg kan lige se, at jeg mangler lige kroppen, så det er 20, den sætter jeg under her. Nu har jeg så en, der hedder cube 21 her, hvor de andre cubes er under. Sådan her. Så når jeg flytter cube 21, så flytter resten med. Og det er fordi, der er sket det, der hedder parent og children relationship, parent-child relationship. Når de her andre cubes, de kommer under et andet objekt, så bliver de til children, altså børn. Og så bliver den her, den øverste, den bliver parent. Man kan blive ved med at gøre det parent-child noget. Man kan fx putte den her ind under 25, hvis man havde grund til det. Men lige nu har jeg ikke grund til det, så det er fint med det her lige nu. Så nu har jeg under 21 bare et objekt, som er en mand.
Så kunne jeg lige navngive ham. Højre klik. Rename. Man. Godt. Jamen, så vil jeg gerne lige putte ham herover. Sådan der. Sammen med min kejler. Og lige nu så har han jo ikke et rigidbody, så han falder ikke ned. Men så er det bare lige, skal jeg så putte rigidbody på alle de her cubes, eller kun det øverste? Og svaret er, at hvis vi putter det ned på alle delene her, så vil de falde fra hinanden. Så tricket er, man putter det på det øverste main-objekt. Add component, physics, rigidbody. Lad os prøve at se det her. Start op og se, hvad der sker. Og manden han vælter. Godt. Det var det for den her tutorial. Så prøv at lave det her og lære hvordan man navigerer med tingene. Desto nemmere man har ved at navigere, desto lettere er det for at opbygge sine baner.